Du kan nu få noget Tordenskjold merchandise. Mange har spurgt efter det. Der er link i beskrivelsen. Dagens episode kommer jeg til at vise jer ud, hvordan I bliver en millionær. Eller i hvert fald i Roblox. I dag skal vi nemlig spille Online Business Simulator 2, som går ud på at opstarte sin helt egen virksomhed, hyre en masse arbejdere, og så bare tjene kassen af penge. Det skal dog lige siges, at vores arbejdere nærmest ingen løn får i forhold til, hvor mange penge de skaffer os personligt. I hvert fald hvis det er sådan, I glæder til dagens episode, så må I meget gerne smide den et like, og samtidig vil I kommentere ned i kommentarfeltet. Når det er så sagt, nyd videoen. What en syret menu, man. Okay, så er I klar? Op og ned af det siden. Siden er op og ned. Det er stedet mærkeligt. Okay, så continue. Empty slot. Jeg har ikke prøvet det her endnu. Men det er noget med, at man skal lave sit eget company. Sin egen business. Okay, så lad os se her. Klik her for ligesom at vælge et navn. Banana. Det kommer til at være vores navn. Please at klik igen to confirm. Det er det confirmet. Vores nye business hedder Banana. Eller banana. Okay, så hvad er det her for noget? Vi kan rent, vi kan ligesom lege det et lille office. Man kan også vælge at købe den. Rent, det koster 800 per 10. minut. Men, vælger man at købe den, så koster det 30.000. Har vi 30.000? Hvad koster 30.000? Det koster alt mange penge. Vi kan ikke købe 30.000. Det kunne vi godt, ikke også? Men jeg har ikke tænkt mig at købe 30.000. Så vi leger bygningen for 800 per 10. minut. Så håber jeg seriøst, vi er... Ej, hvor er det ulækkert, jo. Det er jo decideret ulækkert herinde, men prøv lige at se. Der er skrald over det hele. Og E for use computer. Oj. Så der er view orders. Vi har ikke nogen ordre. Så kan vi arbejde online. Idle income. Det er jo meget cash, du får sådan... For at lade være med at gøre noget. Og hvad skal vi? Vi tjener jo ingenting. Hallo. Det er jo dumt. Vi tjener ingenting. Stop. Stop med, det er lykket, du har fået 0 dollars, det er sjovt der. Det tjener vi så 0 på, okay? Så hvad er det her? Jetpack, news, help, vi har brug for hjælp. Hvordan får jeg penge? Tryk E på dit keyboard, tjek. Der er altid 2 måder at få penge på. Du skal vælge, hvilken en du vil have. Nå, okay. Tryk på hvilken som helst keyboard-button, for ligesom for nogle... Øj, det var sagtens gør. Hvordan kommer ud fra? Jeg må ikke gerne ud fra igen. Sådan. Hvis jeg trykker I igen. Work online. Start working. Og så skal man bare klikke. Så skal man bare spam klik. Time's up. Hvad taler den om? Jeg er jo lige gang med spam klik. Okay, så vi har fået 163. Nice. Okay, så jeg har et spørgsmål. Kan vi sådan få ordre online? Buy a car og hire a runner. Okay, så hvad koster en runner? Kan vi købe en runner? Cars? Vi kunne en bil for 12.000 moneters. Så det kommer så ikke til at ske. Men man kan også hyre sådan en runner. Og jeg er ingen en, som er en runner. Men har vi, no- vi har ikke nogen ordre endnu. Selvfølgelig har de ikke det. Så det er bare med at spamklik. Håber det bedste. Okay, så hvad er min rekord? Min rekord er PT 700. What for at spamklikket, man? Okay, så jeg ved ikke, om man får højere og højere rekord hele tiden. Men det tror jeg lidt, man gør. Jeg tror så fejl, jeg fik 400 eller andet i skor. Okay, så vi skal spare op til en bil. Working skill. Hvor meget score du får? Okay, så kan vi opgradere vores working skill? Jeg tror ikke, mit keyboard har godt af det her spil her. Okay, så nu har vi tjent halvdelen, ikke også? Hvis vi nu... Det koster 200 Robux, ikke også? Okay, så vi kører lige 200 Robux. Og grunden til det, er, at vi kunne godt bare have ventet 5 minutter mere. Og så have købt de der... Eller sådan... Købt her. Vi kunne godt have ventet 5 minutter mere, og så have købt den bil der. Men jeg tænker, meget det mangler. Vi mangler lidt over 1000 mere, så vi lige skabt 1000 mere. Sådan der. Inden at vi kører vores allerførste bil. New stuff is now available. Remember to save your game. Okay, så vi skulle huske at save our game saving. Sådan der. Vi har gjort det. Okay, så nu tror jeg, at vi kører. Hvad er det, der larmer? Er der no... Jeg kan ikke komme ud af min dør. Exit off der. Hvorfor er der nogen, der larmer, men? Det hører de godt, ikke også? Wow! Halløj? Det er investor. Hej der. Jeg vil gerne investere i din virksomhed. Men... Ja, først, så skal du ligesom vise, at du er værd at investere i. Okay.
du skal klare, eller du sådan skal få 250 i highscore, eller over det, for ligesom at slå min highscore. Okay, så du skal, det er fedt nok, fedt der. Gå nu, accepter, jeg har 30 sekunder til at beat den. Okay, det kan være godt, sådan. Se, easy, vi har gjort det. Vi bliver bare ved. Vi er dobbelt det der. Sådan der, vi har gjort det. Så det vi skulle, det er, at vi ligesom skulle slå hans highscore, som var på 250, og det har vi gjort. Vi har ligesom gjort det, også mister. Vi har beatet din highscore på 250. Hvad vil du gøre, du? Oj. Skal vi betale nu? Total rent 800. Pay now. Time. Der er 3 minutter til, vi skal betale. Ej, det var løgn. Men hvad? Nå, upgrade. Så man kan upgrade det her hernede. Current working skill. Jeg overvejer lidt. Vi har 200 til at skaffe 800. Pay now. Vi har betalt vores bills. Nice. Upgrade disk set. Working skill increase. Nå, det var meget den increaser med. Okay, så her der increaser med 5. Det er faktisk meget godt. Men her den, vi tager den der. Og så tager vi den der. Og så vores working skill, den burde være increased rimelig meget. Lad os prøve at kigge her. Sådan. Hvad er den på nu? 8. Betyder vi på 8 hver? Vi er bare 8 og 16, mand. Yes. Så måske var det en lille smule dumt at købe de der cash her. Men det er fint nok. Sådan. Hvad fik vi score? 3.560. Ingen problemer. Nemt. Og så lad os se, om vi kan opgradere noget mere. Kan vi ikke? Vi kan næsten købe vores første bil. Men spørgsmålet det er, skal vi købe en... Der er også family car og alt muligt, jo. Vent. Vi kan hyre nogen. Select a staff to hire. Vi skal have dem, der giver masser af cash per minut, ikke også? Vent. Okay, så jeg var ved at hyre den dyreste her. Hvad er det, han koster? Salary, han koster 18.000. Skal vi prøve at hyre ham her? Fordi profit per sekund, det er 1.395. Så hvordan hyrer vi ham? Jeg ved ikke, hvor ofte han sådan skal løn, men jeg tænker, 1.000 et eller andet per sekund, det er altså rimelig godt, ikke også? Så jeg er i gang med at skaffe de der 18.000! Har vi gjort det? Var det 18.000 præcis? Lad os lige prøve at se her. Hire worker der, bum. 18.000 til... Okay, jeg mangler 100. Jeg mangler under 100, så har vi råd til ham. Vi har gjort det. Nu har vi gjort det. Fantastisk. Så kan vi godt komme videre. Okay, så lad os se her. Han har en salary på... det var hænder. Han har en salary på 18.000. Vi har købt ham. Giver han os nu sådan... Et eller andet per hvad? Han er helt klart værd at købe. Prøv at se, han skaffer os 1.000 per sekund nærmest, mate. Eller det gør han jo så på kvalitet. Vi fik 8.000. Har vi gjort det? Prøv at se, 36.000 er dog helt klart det værd, man. Det kan godt være, at han har en salary på 18.000, ikke? Vi har lige betalt den. Det kan godt være, han har en salary på 18.000, ikke også? Men når han giver så mange ekstra penge, så det er jo lige meget. Så alle de her noobs, lad være med at købe alle de her noobs. Gå efter den nederste hernede. Okay, når det er så sagt. Så lad os se her. Delivery man. Jo, hvorfor ikke 5.000? Det er gjort. Opgraderer 18.000. Speed up delivery med 10%. Og så... jeg kom til at slukke musikken. Orders. Her, der er en order. Og den kræver distance. Okay, så ved hvad jeg var på med det. Så er den her. Prøv at se, jeg kan trykke på en knap nu, og så stiger den bare med 1.000 per sekund. Så det er ikke engang værd mere for mig at spamklikke. Jeg kan også bare holde den inde. Jeg kan bare lade være med at trykke. Jeg kan bare sidde her og glo ind i min skærm. Se noget YouTube eller noget lignende. Og se mens ham, når han bare arbejder på fuld drøn. Prøv lige at se, hvor skummel han ser ud, man. Okay, så to sekunder. Prøv at se, hvad skummel han ser ud af den. Det er bare, jeg får ikke nok i løn for det her, man. Vi kunne jo opgradere os selv. Og jeg ved ikke, om working skill det sådan hjælper vores... sådan... Hvad kalder man? Startmedlemmer? Men jeg tænker, vi skal opgradere ham af delivery man. Eller vent, your truck. Respawn. Truck respawn. Så delivery. Vi opgraderer ham af delivery guy. Sådan rimelig meget, gør vi ikke? Jo, vi gør så. Og jeg har fået en ny ordre. Lad os lige se, hvor jeg ikke ser ordren, når vi er i gang med at arbejde. Det er hårdt at arbejde, mand. Og glo ind og se YouTube og alt muligt. Og så se her. Okay, vi har rimelig mange ordre. Så der er en ordre, det er 10.000 her. Den tager vi. Og en 10.000 der. Lad os se, er der nogle gode ordre? Der er nogle hernede. Der er der en god ordre. Vi tager kun de gode ordre, ikke også?
de har skåret fra dem, dem tager vi. Og så higher staff. Der er stadig ikke kommet nogen bedre, jeg ved ikke. Skal man bare... Øj, vi kan opgradere floors måske. Her floors. 22.000. Bum. Giver det os nye muligheder for staff? Nej, det gør jeg ikke. Altså, vi hyrer lige det bedste. Sådan der. Skal vi hyre alle de dårlige? Ved hvad, det gør vi. Hyre alle de dårlige. Vent. Max staff 4. Og ja, det er vi nok. Vi har hyret de bedste. What? Der er landet en penge på hovedet af mig, man. Jeg er gået op på andet floor lige nu. Og heroppe ser det altså lige så... jeg ved ikke, hvad man kalder det, vel? Lige så beskidt ud. Lad os kalde det. Men... apropos det, burde vi købe denne her, eller burde vi opgradere vores company til en, der er bedre? Hey, dig der, gå ud med dig. Du kan ikke bare være herinde. Nej, gå væk med dig, man. Der kan vi lande inden. Åh, nej. Upgrade staff. Click on a staff to upgrade. Vi opgraderer ham her, Maxi Lotte. Han er level 21. Wow, 29, man. Jeg sagde 29. Jeg mener 29, ikke også? Så salary increase. Det er lige meget om salary increase, den increaser. Vi skal have ham opgraderet. Vi skal have ham opgraderet sådan max, man. Max level reach. Nej, jeg vil ikke have mere. Okay, så det er sådan, det skal... Halløjse. Kom lige gå væk. Mange tak. Okay, så lad os prøve nu, hvor vi har opgraderet ham der. Så lad os se her. Jeg så, at der på et tidspunkt var nye staffs. Det er der også hernede. Nice. Okay, så vi kan købe... paletta. Nej, ved hvad, køb den. Max Reach, jamen kan man sådan office info, destroy office, color office, purchase office. Jeg vil meget gerne. Oj, er der nogle gode ordre? Der er en til 13.000, den tager vi lige. Purchase office, bum, så er det min. Change company name, nej, det har vi ikke brug for. Color office, ved hvad, den er perfekt farve. Oj, lad os prøve at se her, jeg vil gerne opgradere vores office et par gange. Tre gange, det er åbenbart det, vi kan opgradere. Oj, så lad os få nogle flere monetas. Og samtidig med, så skal vi også lige tjekke, hvad koster det for at købe noget mere staff her. Der er ham her. Og så der er ham her. Så jeg har opgraderet min truck et par gange. Vi kan lige prøve respawn. Vi kan egentlig også opgradere ham her nogle gange. Sådan, så er det sådan, ordre. Nu er han sådan fuld opgraderet, tror jeg. Oj, så lad os prøve at gå... jeg vil meget gerne ud. Okay. Så lad os se her, det er Divers Truck, ikke også? Jeg har ingen anelse om, der står bandana på siden. Ej, hvor er det godt. Ej, man kan proppe dem her i, eller hvad? No. Start to deliver. Gør trucken det selv? Ja, han gør så, man. Vi ses, mester. Farvel. Så der er måske gået noget tid siden for et klip, eller hvad man kalder det. Jeg tjener rigtig, rigtig mange penge nu her. Gider lige at lade være med storm på mig, man. Halløjse, du har sagt hej. Oj, så der er gået cirka 20 minutter, ved jeg tro. Og vores rent PT er på 0, fordi vi ejer bygningen, ikke også? Bygningen er opgraderet fuldendt til alle 10 etager. Vores elektricitetsregning er på 2.000, det er jo ingenting, ikke også? Og så har vi altså en kost på næsten 200.000 for ligesom at betale alle vores arbejdere. Og som I kan se, så fik vi 500.000 for at arbejde, hvad? Et halvt minut eller sådan noget? Okay, et minut næsten. Okay, så det begynder faktisk at gå længere og længere tid fra, at den stopper. Men jeg overvejer lidt at spare 5 millioner op, og så nedrive hele den her bygning her. Og så se, om vi kan købe en ny bygning. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget den her bygning er værd. Det kan vi prøve at tjekke lige om lidt. Og time's up. Over 500.000. Og så hvad er bygningen værd? Bygningen er kun 300.000 værd. Ja, det er hvad jeg har brugt på den der computer alene. Og så det er fint nok. Vi har ikke 5 millioner endnu. Jeg vil gerne have 5 millioner før jeg gør noget. Så vi skal lige arbejde en lille smule mere. Vi er så tæt på 5 millioner. Seriøst, prøv lige at sige. Så tæt på 5 millioner. Og så ved hvad, vi kan lige gøre noget. Arbejde endnu en gang. Det er hvad vi kan gøre. 50 sekunder mere. Og så putte jeg op på 5 millioner. Gider I lade være med at stå om på mig? Det er altså vildt ubehageligt. Men om 50... okay, 40 sekunder, så har vi over 5 millioner. Okay, lad os komme ud af den her mærkelige bygning. Og lad os lige kigge på orders først. Det er godt, fordi jeg tænker, at vi godt sætter nogle ordre afsted. View orders. Jo, det er til 27.000, den tager jeg da gerne. Destroy, succes. Bum, vi har destroyet det. Vent, jeg har et spørgsmål. Kan jeg ikke lege andre properties end den her lille en? Det er bare løgn, ikke også? Har jeg lige destroyet? Altså, nej.
Så man kan åbenbart kun købe small property. Er det en ting? Så det er åbenbart bare en ting. Man kan kun købe small property. Jamen det er jo fint nok, jeg skal hyre nogle nye. Hyre nogle nye medarbejdere, og nej, alle mine gamle, de er væk. Og der er ingen gode lige nu. Okay, så indkom, prøv at se her. Jeg opgraderer min egen, hvad skal man sige, opgradering, eller hvad man nu kalder. Okay, 1,3 minutter. Det har vi ikke råd til, Men jeg opgraderer min egen opgradering, eller hvad man kalder det. Og så orders, de giver åbenbart meget mere indkom. Okay, så ved jeg, vi skal lige arbejde lidt mere. Prøv at se her, er I klar? Prøv at se her. Vi får vanvittigt mange penge på ingen tid. Og min high score, den er 270.000, fordi jeg opgraderer mig selv. Sådan. Prøv igen. 279.000. Ny high score. Okay, så nu burde vi kunne købe en opgradering til mig igen. Kan vi ikke? Nej, vi mangler lige lidt mere. Nej. Tid til at betale. Ved du hvad? Betal bills på 5.000, fordi... Det er åbenbart en ting. Upgrade? What? Så er der en til... Okay, så som I kan se, så opgraderer jeg mig selv til max hernede. Men jeg mangler stadig denne her. Og der mangler åbenbart mere endnu. nej. Hvad er det bare? Halløjse, jeg er investorer, jeg vil gerne investere. Ja, det er fint nok. Men du skal... Ja, ja. Okay, så high scoren 88.000. Det kan vi godt gøre. Ja, ja, det er jo ingen penge. Det er jo ingen penge. Pff. Okay, så lad os se her. High score. Så er den slået. Så er der en bum, så kan han godt give mig hans penge. Nu har vi gjort det. Skal vi tale med ham igen? Nej, det skal vi ikke. Tal, Rens, det har vi lige gjort. Fantastisk. Så lad os se. Higher staff, der er stadig ikke nogen af de gode. Skal vide, om der kommer flere. Det håber jeg lidt, der gør. Deliveries, så lad os se. Ja, lige over 500.000. Hvorfor ikke 500.000? 500.000, 500.000. 500.000, 500.000, 500.000. Okay, så jeg opdagede en ting, og det er... Hvis man går herud, så hvis man har accepteret mere end 9 af de her kasser her, så får man kun 9 af dem. Eller 10 af dem, mener jeg. Så vi skal lige ind, ud og levere, og så ind og tage flere ordre. Bare tage de resterende, det er fint. Sådan, fordi så burde vi få masser af moneter lige om lidt. Sådan herover. Leverer med dem. Der kan være 30 kasser i den her indtil videre. Det er jo ikke, fordi vi har 30 kasser, vel? Sådan. Start delivery. Glæder mig til en masse moneters. Så lad os se, om vi kan opgradere alt det her. Clean. Nå, det giver working skill. Åh, vi skal have købt alt det her. Hvorfor har vi ikke købt alt det nu, man? Det giver sådan pludselig working skill alt muligt. Sådan. Fantastisk office alligevel. Lad os se her. Upgrade. Halløjsa. Det har du skrevet 3x3-4 gange nu. Jeg tror, jeg bliver en venner på et svar, ikke også? Men det er tilfældigvis sådan, når jeg sidder der og optager sig videre, så er det ikke rigtigt, fordi jeg svarer in-game. Okay, så lad os se her. 400.000. Vi har ikke rigtig vores delivery talk endnu, så vi bliver bare ved med at taste en masse. Okay, der er en af de gode her. 16.000. Han er acceptabel, ikke også? Så Linnea Ashen, dig kører vi. Sådan. Jeg tror, grunden til, at de sådan bare koster mere osv., det er fordi, at de starter i højere level. Jeg tror, det er det, fordi hun starter i level 27. Så bare opgraderer den vanvittigt meget. Sådan der. Okay, så jeg skal lige ud og se noget. Vi skal lige have en fast. Først så skal jeg se, ordre er dem, er der 4 af. Perfekt. Han kom tilbage med ordrene. Er det det der? Oh, 7,5 millioner. Han er 100p, kom tilbage med ordrene. Nice. Så vi lader lige de her ordre være og sender dem første sted, når vi har 30 ordre. Så kan vi jo opgradere os selv. Vi har ikke engang råd til at opgradere en fuld udvalg. What? Øj, der er en 17.000 og mere her. Sådan. Og kan vi opgradere personen fuld ud? Det tror jeg ikke, vi kan. Har vi opgraderet den her? Det har vi. Og den her, den er en level højere. Nope, vi kommer ikke til at kunne opgradere fuld ud. Men vi kommer til at kunne opgradere den noget vejen. Ved du hvad? Vi sender den afsted nu. Skal vi ikke gøre det? Blup. Sådan der. Afsted med dig, marker. 1,6 millioner af min nye rejsegård. Og jeg gik også bare mokkas. Og så tager lige dem der med ud. Jeg fik jo det der kørt afsted lige før. Og nu er den vendt tilbage. Den har givet mig cirka 7 millioner i indkom. Og nu skal jeg bare sende endnu en afsted. Bup, bup, bup. Hey, han kan opgraderes. Level up. Woo. Okay, så jeg ved ikke rigtigt, om det der level up, det gør så meget. Men det er alligevel lidt jo. Vent, apropos det, kunne vi egentlig ikke bare... Nu har jeg købt alt det, jeg kan. Nu er der kun noobs tilbage. Og jeg har købt også nogle af noobsene. Nu er det tiden til at arbejde rigtig hårdt. Så lad os se her. Ja, sådan. Skal vi læne os bag? Nej, det kan vi ikke. Åh, 2,5 millioner. Bum, det var simpelthen det. Sådan der.
Så vil jeg gå ud igen, fordi vi har nemlig fået nogle flere delivery. Det er her, man tager deliveries. 3 deliveries, lidt over 1 million per stykke. Jo tak, jo tak. Eller i hvert fald på en af dem. Og skal vi ud? Og start to deliver. Gider du lade være med at hoppe rundt som en kanin, altså? Det er frustrerende at kigge på. Okay, så lad os lige se her. Gå op. Opgraderer det. Ham der, han ser ikke glad ud. Prøv at se ham. Prøv at se ham, Kuffer. Han ser ikke glad ud. Åh, nej. Okay, så lad... Vi opgraderer hans disk. Så i hvert fald bliver... Ja, prøv at se. Han bliver 100p gladere. 100p gladere, men... Sådan. Han er ikke så glad. Nu bliver han rigtig glad for hans disk. Åbenbart ikke. Gider du godt være lidt gladere, men? Nej, åbenbart ikke, men. Okay, så vi skal op og opgradere de flere. Åh, boy, der er stadig nogle her. Jeg gad egentlig godt vide, hvorfor det er, at der er en dør på, jeg tror det er 4. etage. Det er måske lige noget mærkeligt game design, der er der, men det siger vi ikke til nu. Men skal man opgradere, når man skal opgradere for hver etage, så skal man opgradere de der, hvad kalder man det? De der, ting, de der ting og sager, f.eks. væggene, dekorationerne osv. Og nu burde vi tjene rimelig mange monetas. Sådan der. Hvad tjener 13.000. Okay, 13.000, det er også bedre, ikke også? Hvad snakker du om, at vi har fået 800 max XP? Det dernede, hvorfor skriver du 800 max? Det kan den ikke bare skrive, man. Så lad os se her. Hvad kan vi opgradere? Jo, vi kan prøve at opgradere nogle af de andre. Lad os lige se. Prøv at se office ting. Det kan godt være, at det ikke er meget, det opgraderer, ikke også? Men lidt har også ret. Jeg så ikke, hvorfor hele sådan... Oj, så vi opgraderer en gang også. Så ender alt så bare. Det forstår jeg ikke. Men det kan være, det er noget scripting, eller hvad man kalder. Okay, så lad os se her. Du kan opgradere til level 4. Du kan opgradere til level 4. Så det er det umiddelbart den sidste etage, hvor man mangler opgradere tingene, ikke? Start stage. Vi har fået delivery ping. Vi har over 10 millioner nu. Så nu har vi opgraderet alle staffsene. Nice. Okay. Man har opgraderet dem, eller level dem op, eller mærket. Opgradere selv. Bum bum. What, man kan få mange opgraderinger på den. Oj, så jeg vil gerne vide, hvad max er, fordi vi er på 16 lige nu, de andre var på 8 og 6, ikke også? Og den her, den går bare opad og opad. Vi kunne i teorien hyre ham her, men vi har ikke plads til ham. No. Teleport to offices. Kan man købe flere? Kan man købe flere offices? Er det en ting? Pay bills. Hvis lige husker at betale regningerne. Vi har ikke råd til at betale regningerne. Det koster 400.000, man ved, at vi skal ender penge. What? Betal regninger. Okay, så lad os lige se her. Kan vi gå over til... Det er det, de andre, ikke også? Det er det 100p, de andre sådan bygninger. CDB, CD... Så hvis vi nu køber en... Hvad bil skal vi købe? Kun... En muskelbil. Den er købt. Spawn. Og jeg slap af en bil alligevel. Så er der en lufthavn herinde, hvor man kan komme til andre byer. Det mener du ikke, vel? Så jeg tror, vi er kommet hen til en anden by, hvor der er offices. Empty op. What? Kan man købe offices her? Det kan man! Ej, hvor det er awesome! Men det bliver ikke i denne episode, gutter og gutinder. Hvis det er sådan i noget dagens episode, så må I meget gerne smide et like. Og samtidig med at kommentere ned i kommentarfeltet. Når det er så sagt, så husk at abonnere på kanalen for fremtiden. Og så vil jeg lige vise jer noget. Prøv at se her. Empty office. Empty office. Man kan købe offices lige ved siden af. Wow, det må jeg nok sige. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med i dag. Bye!